Velkommen til Under Kalotten, en podcast, som tager afsæt i relationen til Israel. I dette afsnit skal vi høre historiker og arkivleder Henrik Lundtofte fortælle om, hvordan holocaustbenægtelse er i fremgang, og hvordan Danmark har afviklet et center for holocaust og folkedrab, alt imens vores nabolande skruer op for det. Vi runder af i det sproglige hjørne med Ulrik Flinta, men først aktualitet. De palæstinensiske myndigheder har ikke fjernet had i skolebøgerne. Nye bøger opfordrer til mere had. På trods af, at det palæstinensiske selvstyre i 2021 har lovet EU at ændre kurs, indeholder nye palæstinensiske skolebøger mere af det samme gamle had til jøder i Israel. Selvstyret har heller ikke fjernet det sådan indhold i den eksisterende læreplan. I stedet produceres nye undervisningsmaterialer, der indeholder had i form af både ord og billeder, rapporterer Impact SE, som står for Department of Monitoring Peace and Tolerance in Schools and Education, i en ny rapport. Det fremgår af rapporten, at EU er tilsyneladende uvidende om dette. Impacts rapport gør det klart, at dette gør sig gældende i flere klassetrin i den palæstinensiske skole. Eksempelvis illustreres energi i naturfag som en dreng, der skyder med en slangebøsse, og i faget geografi er Israel helt fjernet fra kortet. Undervisningsmaterialet i historie er særdeles foruroligende, da det skildrer jøder, der har kontrol over hele verden med deres magt og penge. Dette følges op af påstande om, at zionismen førte til jødernes overtagelse af den arabiske Palæstina. Det nye skolemateriale inspirerer også de palæstinensiske skolebørn til hellig islamisk krig og at smide jøderne ud af Palæstina. At jihad er enhver muslims pligt, og martyrer, der dør i kampen mod de ikke-troende, vil blive modtaget med nåde og belønning af Allah. Masai Popovski fra det direktorat, der har bestilt udredningen om EU-støtte til den palæstinensiske skolesektor, konkluderer i september 2021 følgende. Undersøgelsen viser med al tydelighed, at betydeligt problematisk indhold stadig eksisterer og danner grundlag for offentlighedens bekymring. Og han tilføjede, at EU må ikke give op, før læseplanen er ændret, og at alt forkasteligt indhold er blevet fjernet fra palæstinensiske skolebøger. Administrerende direktør for Impact SE, Markus Schäff, siger, på et tidspunkt, hvor selvstyret står over for stor budgetkrise, så har de doblet op på det had, som donorlandene ellers havde sagt, at de ikke længere vil tolerere. Dette skriver Jerusalem Post. Dansk udviklingshjælp til selvstyreområderne går primært gennem samarbejdet med Dansk Arabisk Partnerskabsprogram, DAPP. Historiker og arkivleder Henrik Lundtofte fra Esbjerg arbejder ved historisk samling fra besættelsestiden under Sydvestjyske Museer. Han er også leder af Holocaust-undervisningscenteret. Vi møder ham på den internationale Auschwitz-dag i Den Sorte Diamant, hvor dagen bliver markeret med taler og mindefortællinger. Her fortæller han om, hvordan vi kan bruge den historiske viden i en moderne tid. Nazisternes forsøg på at slette sporene efter deres folkedrab på 6 millioner jødiske børn, kvinder og mænd mislykkes. Vi har de konkrete fysiske levn fra holocaust som Auschwitz-Birkenau, med resterne af gaskammerer, krematorier, barakkerne og kæmpe dyngerne med kufferterne og brillerne fra de myrdede. Vi har enorme mængder dokumenter, for eksempel referatet fra mødet i Wannsee ved Berlin for nu næsten præcis 80 år siden, hvor planerne om udryddelsen af samtlige Europas 11 millioner jøder blev koordineret. Vi har fotos, sågar film, hvor jøder bliver myrdet, mens soldater og nysgerrige kigger på. Og vi har, som det allerede er sagt nogle gange, en tid endnu de sidste vidner med deres rystende vidnesbyrd. Holocaust er det mest udforskede af de folkedrab, der fandt sted i ekstremernes århundrede. Historieskrivningen om nazisternes udryddelsespolitik har siden murens fald vokset sig fra en overskuelig niche til et enormt forskningsfelt. For holocaust rummer indsigter i politik, stater, samfund og i det at være menneske, som er eviggyldige og som er karakteristiske også for folkedrab generelt. Hvortil kommer, at holocausts virkningshistorie socialt, kulturelt og politisk er enormt vidtrækkende.
Det er nogle af grundene til, at Holocaust efter mange års negligering nu er blevet en helt central del af den fælles europæiske bevidsthed og i den vestlige verdens erindringskultur som et dystert monument over racetænkning, det moderne bureaukrati, skyggesider, stat og sammenbrud og menneskets voldspotentiale. Og alligevel har der lige siden nazisternes forsøg på at skjule folkedrabet eksisteret en sejlivet benægtelse af Holocaust. Benægtelsen bunder i en grundlæggende antisemitisk tænkning, som relativerer, betvivler eller helt afviser det systematiske massemord på Europas jøder. Og her er det underordnet, om benægterne så kommer fra højere ekstreme, venstreradikale eller islamistiske kredse. Oven i købet er der med internettet og de sociale mediers vækst sket et boom i benægtelsens bredde og variation. Holocaust benægtelse trives i de mest rå former, som rene falskernerier eller fake news, eller en form for humoristisk forklædning som memes eller satiretegninger, som forsøger at snige benægternes synspunkter ind hos især dels unge mennesker. Vi har at gøre med et giftigt mix af gamle stereotyper, moderne racisme og langtidsholdbare konspirationsteorier, iført nye digitale gevanter. Og endelig, så er der også i forbindelse med pandemien, som vi måske nu langt om længe er ved at være ude af, blev tydeligt, at nogle grupper forsøger at kapitalisere på Holocaust med nogle paralleliseringer, som i bedste fald bygger på en pinlig uvidenhed. Disse tendenser i 2022 giver stat, myndighed, undervisnings- og kulturinstitutioner et endnu større ansvar for at formidle Holocaust, for at fastholde viden og erindring om, hvad racisme og dehumanisering kan føre til, og hvad Holocaust var, nemlig organiseret massemord. Det ansvar tager man alvorligt i landene omkring os. I Sverige har der i over 20 år eksisteret et forum for levende historie, som er udgangspunkt i Holocaust, arbejder med demokrati, tolerance og menneskerettigheder. Desuden tog den svenske regering i 2020 initiativ til etableringen af et egentligt Holocaust-museum i Stockholm, som skal åbne her til sommer efter planen. Ideen er, at det svenske museum skal udvikle og formidle viden og forskning, fordi de anser Holocaust for en afgørende og fortfarende central begivenhed i vores fælles europæiske historie. I Norge har der siden 2001 eksisteret et center for studiet af Holocaust og livssynsminoriteter. Det er et stort og ambitiøst forsknings-, dokumentations- og formidlingscenter. I Danmark, derimod, har man i en lang årrække ladet ligegyldigheden råde på det her felt. Man har nedprioriteret forskning og formidling. Det begyndte ellers godt med etableringen af et dansk center for Holocaust og folkedrabsstudie i august 2000. Det var i kølvandet på en regeringskonference i Stockholm, som blev afsat for de tilsvarende initiativer i blandt andet Norge og Sverige. Det nye center i København blev rammen om en stribe gode initiativer. Fra en første dansksproget antologi om folkedrab generelt til et stort forskningsprojekt om dansk flygtningepolitik før og under 2. verdenskrig, og med rigtig gode oplysnings- og undervisningstiltag. Desværre blev folkedrabscentret skridt for skridt skåret ned til sokkerholderne, og selve afholdelsen af Auschwitz-dagen blev sendt i udbud, så opgaven i årene fra 2017 til 2019 lå hos et medieproduktionsselskab, uden nogen faghistorisk eller didaktiske erfaringer på et så komplekst felt som folkedrab. Forhåbentlig blæser der nu nye vinde. Man kan i hvert fald håbe, at en pulje under Børne- og Undervisningsministeriet, som skal bidrage til at skabe elevengagerende aktiviteter og understøtte undervisning om Holocaust og andre folkedrab, udmønter sig i faktuelle gode initiativer ude på skolerne. Forhåbentlig, og ikke mindst, så kan man håbe på, at regeringens udspil så sent som i forgår, som det allerede er nævnt, til en ambitiøs og bredt favnende antisemitisme handlingsplan bliver et boost til formidlingen. Det er faktisk en historisk vigtig beslutning for mig at se nu at gøre undervisning i Holocaust obligatorisk
i skolesystemet. Forhåbentlig er der også plads til, at der kommer dansk forskning i holocaust og andre folkedrab, der sættes smil af til det, for det er en forudsætning for, at man kan levere god formidling. Og forhåbentlig bliver regeringstiltagende anledning til, at der her i Danmark, som i Norge og Sverige, kan skabes en ny, stærk institutionel forankring af formidling og forskning. Det er en nødvendighed. Holocaust er ikke et tema, man kan overlade til hvem som helst, eller lave en popsang ud af. Det handler grundlæggende om racetænkning, social udstødelse og massemord på tusinder og atter tusinder af børn og voksne. Derfor kan man også håbe, at de netværksplaner, som der barsles med på Dansk Jødisk Museum, og som skal styrke forskning og formidling og skabe den her forankring og kontinuitet i vidensproduktionen, vil lykkes. Netop museerne har vigtige kompetencer her. For museerne har bred erfaring i at tænke i målgrupper og en stærk tradition for at koble forskning og formidling. Netop den her direkte kobling er helt afgørende, hvis man skal give børn og unge en super og opdateret formidling af, hvad der skete dengang, og hvordan det overhovedet kunne ske. Og det er ikke nødvendigvis nogen nem opgave at gøre holocaust relevant eller aktuel for de ældste skolebørn eller for elever på ungdomsuddannelser. Altså det er et grufuldt, men også et kompliceret tema, vi har med at gøre. Og for os andre er det jo på mange måder stadigvæk grundlæggende ufatteligt, at det skete. Og for mange end 16-17-årige er det enormt længe siden. Hvad har holocaust egentlig med dem at gøre? Så der er udfordringer nok, og hvad kan et museum så gøre? I Esbjerg har vi i al beskedenhed opbygget et holocaust-undervisningscenter, som formidler historien for især folkeskolens ældste klassetrin, men som også er åben for f.eks. elever på ungdomsuddannelser. Centret er et samarbejde mellem Sydvestjyske Museer og Esbjerg Kommunes skoletjeneste. Siden 2017 har flere end 1000 elever været igennem forløb om holocaust, som typisk varer en hel skoledag. Jeg vil afslutningsvis her give nogle enkle, men vigtige erfaringer fra vores arbejde i Esbjerg. For det første er det centralt og meget frugtbart, at forskellige fagkompetencer i fællesskab udvikler sådan et forløb. Hos os kom ideen til undervisning om holocaust fra skoletjenesten. Deres læreruddannede formidlere har stærke didaktisk-pædagogiske kompetencer og står så for selve forløbene. Historikere fra museet finder fotos, centrale kilder, vidneberetninger, skriver tekster, og det hele er fra første færd bygget op i samarbejde og videreudvikles også konstant i fællesskab. For det andet så handler det om at opstille nogle klare målsætninger om en lige så klar bevidsthed om målgruppen. Og der besluttede vi os i første række for, at målet var at give de ældste folkeskoleelever en helt konkret basisviden om holocaust og indsigt i de mekanismer, som muliggjorde og medførte folkedrabet. Det ser ud til, at det virker. Som en elev engang sagde efter et af vores forløb, det barske er, at man bliver ramt af sandheden. Et tredje erfaringselement handler om, hvordan man aktiverer og engagerer eleverne, giver dem viden og får dem til at reflektere. Her er et centralt, godt gammeldags greb, og skabe en grad af identifikation på tværs af det her tre kvarter århundrede. Det kan gøres via målrettet brug af personlige beretninger fra jøder, som i 30'erne og under 2. verdenskrig var jævnaldrende med eleverne af i dag for eksempel. Identifikation kan også foregå via indblik i anti-jødisk lovgivning i Tyskland. Fra Nürnberg-lovene til forbud mod, at jøder købte kager eller gik i svømmebad. For statens indblanding i ungdoms- og kærlighedsliv og udstødelsen af samfundet på grund af et racetilhørsforhold, som andre har påduttet en, sætter hurtigt refleksioner i gang hos nutidens elever. Ikke mindst hos elever med en anden etnisk baggrund end dansk ofte. Samtidig kan eleverne faktisk godt relatere til for eksempel komplekse problemstillinger som spørgsmål om grænsen
mellem gerningsmænd, medløbere og tilskuere. Eleverne forarves ofte over almindelige tyskers tavshed, medløberi eller mangel på opposition. Hvorfor gjorde de ikke noget, spørger de. Der skal ikke så meget til at få en debat i gang. Det eneste, eleverne skal bruge, er sådan set kvalificeret vidensinput. Og så for eksempel fotos, hvor de kan se, hvordan almindelige tyskere overværer deportationen af deres jødiske naboer. Et sidste erfaring er, at man også kan udnytte en hel masse af de dilemmaer, der er forbundet med temaet her. Vi vil for eksempel godt give især eleverne på ungdomsuddannelserne indblik i, at der i dag findes miljøer, politiske kredse, subkulturer osv., som altså benægter, at massemord overhovedet fandt sted. Men vi ønsker heller ikke, at de unge forlader os efter en dag med det her tema, med det indtryk, at selve udryddelsen af 6 millioner mænd, kvinder og børn er omstridt og diskutabel. Derfor så lader vi afslutningsvis eleverne se optagelser, hvor holocaust-overlevende fortæller om, hvordan de længe efter 1945 har følt sig tvunget til at fortælle deres historie til eftertiden, fordi der er nogen, der benægter, at det fandt sted. Efter et forløb hos os på museet i Esbjerg erklærede en 9. klasses elev, vi er blevet klogere end dengang. Det er godt, at de unge mennesker er optimister. Og det er godt, de mener, at vi kan lære historien. Men her 77 år efter, at de sovjetiske soldater åbnede portene til Auschwitz, må vi konstatere, at kommunistiske og nationalistiske regimer siden dengang har begået folkedrab og massiv overgreb. Antisemitisme og andre former for racisme lever videre. De politisk sociale mekanismer fra 30'erne og 40'erne eksisterer stadig. Og fra holocaust overlever andre øjenvidner ved vi, hvordan et samfund forbløffende hurtigt kan forandre sig og kaste grundlæggende menneskelige normer og værdier over bord. Det er en af de centrale erfaringer fra holocaust, vi skal formidle til unge, og for den sags skyld også til voksne. Ikke mindst nu, hvor vidnerne forsvinder, og forskellige former for ligegyldighed, relativisering og benægtelse, ligesom nazisterne forsøger at slette sporene af, hvad der faktisk skete dengang. Henrik Lundtoft har skrevet flere bøger om besættelsestiden, blandt andet bogen Håndlangerne, som kaster lys over besættelsesmagtens danske hjælpepolitis optrævling af modstandsgrupper og hensynsløse skyderier i København. Det sproglige hjørne. Shalom og velkommen. I dag vil jeg snakke om bogstavet He, som er det femte bogstav i det hebraiske alfabet, og som svarer til vores H. Og det har mange interessante aspekter. Oprindeligt var bogstavet et billede af noget. Et billede af en mand, som stod med løftede hænder og så op mod himlen. Og jeg tror, at bogstavet på den måde signalerer, at man oplever noget underfuldt. Og måske er det ikke så mærkeligt, at Guds navn, Jahve, har hele to af de her bogstaver i sig. Guds navn, som vi normalt skriver JHVH, har enten været udtalt som Jehova eller Jahve, men det er det sidste, som de fleste mener, det har været udtalt som. Cirka 250 år før Jesus blev der en tradition om, at man ikke måtte udtale Herrens navn for at undgå misbrug. Og den tradition lever stadig i Israel. Så mange jøder vil undgå at udtale Guds navn, men omtaler Gud som navnet Hashem. Men hvis vi kigger på betydningen af JHVH eller Jahve, så er det faktisk meget interessant, fordi det kommer af en form af verbet eller udsagnsordet for at være. Så egentlig betyder Jahve, jeg er, jeg var og jeg vil være. Så Guds navn handler egentlig om, at Gud, han er den, der altid er. Han er den evige. Han var der i går, han er der i dag, og han vil altid være der. Og det er også det, som vi ser i Johannes åbenbaring i kapitel 1, vers 8, hvor der står, jeg er alfa og omega, siger Gud Herren, han som er, som var og som kommer, den almægtige. Gud velsigne dig og shalom.
lyttet til en podcast fra ICEJ Danmark. Ønsker du at vide mere om organisationen, kan du gå ind på icej.dk. Her er der også mulighed for at støtte organisationens arbejde og denne podcast.